Det er rigtigt, der vil være to faser. Først løber geparden, derefter bliver du tæsket af 100 turister. Og nu har den lige lagt sig der og slinge, så det er midt på vejen, ikke? Altså, så går vi lidt, så sætter vi os lidt, og så ligger vi os lige lidt, og så går vi lidt, og så... Jeg har 2700... Nej, du tager billedet af. Det er ikke sådan... ikke nok. Det er simpelthen vildt, det der. Altså, vi er jo nødt til at lave på et tidspunkt. Så kigger de. Nå ja. Okay, de der, der sidder sådan åbent der, det er godt. Ja, det... Lige tage en sprint. Det er godt nok tæt på bilen hernede.